det er biblioteket. Det er biblioteket. Ja, det er næsten det. Og det bruger de rigtig meget. Ja, det er godt. Har de internet herude? Nej. Jo, Nå. inspektøren har. Ja, men jeg tænkte på... De har ingen hjemmeside. Det er kun min Hvad for noget? hjemmeside, hvis det er det, du tænker. Nej, jeg tænker sgu da på sådan rent undervisningsmæssigt. Ja, nej. Så er der herinde, der er nye reoler. De står nede i Midt-Thailand og har stået der en stykke tid. Det er en speditørfirma, der har sponsoreret dem. Jeg skal bare ned og hente dem, når direktøren er til stede. Så kommer der helt nye også bøger, reoler, borde, og så har vi sponsoreret sættet der, og der er det så meningen Claus, vores IT-mand, han skal lave sådan, at der vil køre en rullereklame med Thailand, specielt med kongen.